Nu skal det handle om akut nyreinsufficiens, eller akut nyresvigt, som det også bliver kaldt. Det er en tilstand, hvor der sker et tab af nyrefunktionen, enten over nogle få timer, eller over flere uger. Og fordi nyrerne har en masse vigtige funktioner, kan det føre til flere problemer, som uden behandling kan medføre døden. Men ikke alle med akut nyresvigt er døden nær, og en del patienter oplever faktisk lettere og forbigående tab af nyrefunktionen, hvor der ikke er større grund til bekymring. Ser vi specifikt på incidensen for de alvorlige tilfælde af akut nyresvigt, er den omkring 360 personer per 1 million indbyggere, hvilket heldigvis ikke er så mange igen. Ikke desto mindre vil jeg i videoen klæde dig godt på til at forstå, hvad akut nyresvigt er, så du kan handle relevant, når du står med en person, der har det. I løbet af videoen kan du mere konkret lære om begreber som prærenal, renal og postrenal akut nyresvigt, perfusion af nyrerne, atin, uremi, metabolisk acidose, oliguri og anuri, hydronefrose, hyperkalemi. Og jeg starter med lidt genopfriskning af nyrernes anatomi og fysiologi. Men jeg fokuserer altså kun på det, som er vigtigt for at forstå, hvad der sker i kroppen ved akut nyresvigt.